har ligget fast her på Sønderballe Strandcamping i 2 sæsoner. Det er en rigtig fin plads. Den er tilpas stor. Der er skov og strand, og der er plads til alle. Ja, vi kommer her jo primært på grund af den skønne natur, der er hernede, og følelsen af at vågne op om morgenen med fuglene, der synger. Det synes vi er helt fantastisk. Og så er værtsparret hernede, Camilla og Mikkel, er nogle fantastiske mennesker. Vi synes faktisk, at værterne her de gør det mega godt. De er meget synlige på pladsen. Enten er de i gang med noget herude, eller også så kommer de rundt i golfvognen lige for at sige hej. Sønderballe Camping den ligger perfekt hernede ved Genner Strand. Muligheder for børnene er jo at komme ud og krabbefiskeri, og der er mulighed for, at der er en god strand, hvor er børnevenlig og kan hoppe i både fra badebro og gå direkte ud. Campingpladsen herude, den er for alle. Den er både for børnefamilierne, den er for de lidt ældre. Der er plads til både, altså der er stille herude, så man kan fordybe sig med en god bog eller er kreativ. Men der er så også plads til, der er fest og ballade her. En meget familievenlig campingplads, hvor der er plads til alle, og det er et godt sted at være hernede. Sødt værtspar, mega sødt værtspar.